Hejsa, mit navn er Jakob, og i denne her video vil jeg gerne vise noget, som jeg har fået fat på. Og ikke nok med at jeg har fået fat på det, så er jeg den første i hele Danmark, der har fået det her produkt. Det er en Bitcoin ATM, hvor man kan købe og sælge Bitcoin fra terminalen her. Men du behøver ikke købe og sælge af dine egne Bitcoins eller dine egne penge, fordi terminalen den er bundet op på en exchange, hvor bitcoinene automatisk vil blive købt fra. Så med sådan en terminal her, så vil du altid kunne hjælpe dit netværk med at få fat på nogle bitcoins, når de skulle bruge bitcoins. Eller den anden vej rundt, hvis folk skal sælge bitcoins, så vil de også kunne komme til dig. Og jeg tænker lidt, i denne her video vil jeg prøve at vise et live eksempel på, hvordan det fungerer. Så lad os starte med at sige, at jeg vil komme og jeg vil sælge nogle bitcoins. Så jeg har terminalen her, det er en butik, og jeg har min smartphone her, det er en kunde. Så lad os lege kunden gå ned i butikken, og nu vil kunden godt sælge nogle bitcoins. Nu vil jeg ikke sælge et særligt stort beløb, fordi for at være ærlig, så at sælge bitcoins, det er noget af det dummeste du kan gøre. Dem skal du passe på og holde fast på, og lade være med at sælge de næste 1-2 år i hvert fald. Så det her eksempel, jeg vil kun lave sådan noget 5 euros. Jeg tager 5 euros. Så det jeg gør, her på terminalen, så siger jeg køb bitcoins. Jeg vil gerne købe for 5 euros, fordi det var lidt for meget. Jeg vil gerne købe for 5 euros. Der. Så nu beder terminalen mig om, at jeg skal scanne denne her QR-kode. Når jeg scanner QR-koden med min telefon, så vil mine bitcoins automatisk blive vekslet fra bitcoins til euros. Men før jeg gør det, vil jeg faktisk lige gå ind på mit backoffice, så I kan se, at det sker. Og det har vi her. Det er ikke der. Det er et sekund. Undskyld mig. Prøv at kigge, hvad der sker. Bitte varden. Yes, et øjeblik. Log in. Logger in. Så går vi over i deposit. Vi kan se, at jeg har 35 euro stående her på min kortterminal nu. Jeg har QR-koden her. Jeg har min smartphone her. Lad os tage smartphonen her. Og så få ramme med kameraet på denne her. Ja, det var helt op lige nu, undskyld mig. Jeg prøver både at filme og være handy på en gang. Det går ikke. Den er på kameraet nu. Og den blev scannet, kan jeg se. Scannet her. Nu kigger vi på terminalen. Jeg trykker her. Jeg bekræfter, at jeg vil sende beløbet. Send. Se hvad der sker i terminalen der. Og står at jeg simpelthen lige har solgt for 5 euros til terminalejeren her. Og det vil sige at jeg skylder ham 5 euros. Faktisk nu som jeg skulle give ham i kontanter. Og vi opdaterer så lige mit backoffice her. Det er selvfølgelig der. Hvad sker der? Det er fordi, at jeg ikke kan få frem med knappen. Det er fordi, at cursoren for videooptagelsesprogrammet, den er lige henover der, hvor man skal opdatere det. Det var irriterende. Sådan der. Jeg burde den opdatere. Yes, 40. Bum. Fantastisk.
Det, som der lige er sket her, det er, at der kom en person ned i en butik. Han vekslede for 5 euros bitcoins om til valuta, til euros. Så de her bitcoins, de er nu blevet solgt på en exchange, der hedder Kraken, og derfor har jeg nu fået 5 euros på min back office. Lad os så sige, at der kommer en fornuftig fyr, og han vil nu gøre det modsatte. Han vil gerne købe bitcoins. Og det er jo så også det, som den her maskine, den kan gøre. Så vi trykker vi hernede i kaffen bitcoins. Og så vil vi gerne købe for, jeg skal købe for 15 euros den her gang her. Og så siger vi ja tak. Nu så spørger den så, hvordan vi skal betale. Vi har kreditkort, MobilePay, Google Pay eller bankoverførsel, eller den i toppen her, det er connected til denne her. Og vi tager bare den. Kreditkortdelen vil jeg lige sige, at den er først aktiveret her i starten af juli, så der går lige en lille måneds tid, før at det bliver aktiveret. Og når det bliver aktiveret, så vil man bare kunne betale med sit kreditkort og få bitcoins direkte på sin konto her. Nu beder terminalen her, om man skal scanne en QR-kode, så lad os gøre det. Ind på min wallet igen. Og vi kan lige hurtigt se wallet på denne her. Og et sekund der. Den hedder 436 kroner. Lad os prøve at se, hvad der sker, når vi scanner min QR-kode her. Med terminalen her. Okay, jeg scanner sammen der. Den arbejder. Vi bekræfter det. Ja, tak. Der var en kvittering på, at jeg købte nogle bitcoins. Og så prøver jeg at kigge på min bitcoin adresse her. Den opdaterer selvfølgelig så ikke lige med det samme. Dun. Et sekund. Jo, bum. $543. Vi kan også lige prøve at se transaktionen. Denne her kan vi lige opdatere igen. Så skal vi gerne komme ned på 15 nu. Ned på 15, yes. Vi kan se på kvitteringen her, at jeg har fået 0,002034 bitcoins. Hvad står der på min? Ja, så læs her. Det er fantastisk, det er fedt. Så nu har jeg vist, hvordan jeg både veksler kroner og bitcoins. Og det er faktisk rigtig smart. Hvad der også er rigtig smart, det er... Altså, det snakker vi om i en anden video. Vi stopper her. Fantastisk produkt. Hvis I vil høre mere om det, så vær velkommen til at kontakte mig, og jeg vil have et link i beskrivelsen hernede under videoen på, hvordan man kommer i kontakt med mig. Så have en rigtig god dag, og ja, ha' det godt. Hej.